Åh nej, ikke falde. Åh nej. Åh Gud. Mense kom op på gyngen og er totalt fascineret af gyngen. Hold kæft, mand, den gynger. Han glæder sig til at komme tilbage i bestyrelsen. Johannes, det er Niels. Nå, Mense. Det er Mense fra vores 5 unge mennesker. Åh nej, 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 nej. Åh nej, åh Gud. Det skal du ikke til. Nej, du rykker den. Hvordan kommer hun til at Åh Gud, Gud. Nej, ikke klokken. DR går bag facaden på den østeuropæiske kriminalitet i Danmark og finder frem til en lejlighed, der huser op til 14. Nej, det kan man ikke sige, den er. Altså, det er ikke lige frem op på den dybe tallerken der. Og han indkasserer mange tusinde kroner sort hver måned. Bag facaden i lommetyvenes spor. Nej, nej. I morgen klokken 7.